Jesus Christ, mand. Han, det er ikke lykkedes en gang endnu. Han falder og slår sig. Det er så sygt, det her. Ej, var det godt. Hallo? Hey, lyt til... Nej, nu stopper du. Hvad sker der? Shit. Gunny, pas på for helvede, du skygger. Han kan ikke engang nå... Han kan ikke engang nå det første bord for helvede. Han kan ikke engang nå det første, nu kommer han kraftedme. Idiot.